Vi skal lave en vild burger med noget hakket krondyr. Og så skal den også være vild på den måde, at der skal ikke mangle noget. Så der kommer masser af hakket bacon i, fordi et krondyr er jo ret fattigt. Så skal der lidt trøffelmayo, lidt grillet kål og en lille smule fennikel og så blåskimmelost. Og det skal så pakkes ind i en lækker briochebolle. Altså jeg kunne næsten ikke forestille mig noget, der kunne være bedre end det. Åh, der må du faktisk ikke være nær i. Så er det burger.